Sundtår. Ingen spalte spidser whatsoever. Jeg kan ikke få øje på en spalte spids. En vipsetalje. Og det lange hår går ned til en pariserumsættelse af skruet ned i et par denim korperbukser, som slutter af i en langskaftet kernlederstøvle med sådan en hæl her. Og jeg kan godt love for, altså det sikrede den vidunderlige gang, og det viser jeg gangen. Det er derfor, jeg blev interesseret. Det var så... Hej. Sådan så jeg tænker, man skulle være et dårsvin, hvis man ikke flytter foden fra speederen over til bremsen, for at se dette mirakel af menneske forfra. Og det gjorde jeg. Jeg trådte over på bremsen, og så ser jeg, at det er en ældre fyr fra Christiania. Og det får mig til at finde på den her sang, som hedder Jeg vil i seng med de fleste. Jeg siger Pitch Perfect, Bone og Game of Thrones, så siger jeg sikkert, det er Gitte, your turn.